Hallo så som og hjertelig velkommen til den årlige julevideo, når det ikke er jul. Det er jo sådan, at der er en regel om, at det er lovligt at lave én julevideo, når det ikke er jul hvert år. Og jeg ved godt, at jeg måske er lige lidt over grænsen for, hvornår man tænker, okay, haha, det er sjovt at lave en julevideo om sommeren, og så lige trådt ind i det punkt, hvor man siger, ej, hold nu op mand, det er ikke jul endnu. Men jeg vil altså stadig benytte mig af den regel om, at det er okay at lave én julevideo om året, når det ikke er jul. Og det vi skal lave i dag, det er, at vi skal spille et spil, der hedder Saving Christmas. Og det er simpelthen så hyggeligt. Der er rensdyr og pingviner og juleting alle vegne, og jeg glæder mig så meget til at komme i gang. Prøv lige at se om dem her, der sidder på rensdyren, mand. Vi starter om 27 sekunder. Er der plads til mig? Okay, der skulle ikke være plads til mig der, men så går jeg herover. Det er mig, der er julemanden i dag. Hallo. Kane, tak. Sådan der, mand. Så er vi klar. Og jeg har endda fået julesweateren på. Så bliver det altså ikke bedre. Wow, det sner så meget. Ja, det kan jeg da godt se. Skal vi kaste med snebold? Skal vi ikke bygge en snemand? Nej, vi skal kaste med snebolde. Nej, vi skal lave sneengle. Nej, vi skal holde en sneboldkamp. Nej, vi skal holde en sneboldkamp. Jamen, det var det, jeg lige sagde. Lad os alle sammen skyde snebolde på hinanden. Jeg rammer ham der. Åh, smask, mand. Lige numsen. Tag den! Og tag den! Jeg synes altså bare, at jeg kaster lige ned i jorden. Er jeg dårlig til at kaste med snebolde? Kom så, børn. Tid til at komme ind for at varme op. Du har et minut. Okay. Jeg har simpelthen et minut til at komme indenfor. Er vi sikre på, at jeg når det? Jeg nåede det. Sådan, mand. Så er vi indenfor. Ej, hvor har hyggeligt. Det er jo snart jul og alt muligt. Men alle de her børn mine søskende, eller hvad? Og hvad med ham der creeperen, der står ude foran vinduet? Men før vi går i seng, så skal vi lige sætte noget mælk og småk her ned til julemanden. Ja, det er en god idé. God idé. Lad os sætte noget til rotterne, ikke? Vaja, kan du ikke gå ind i køkkenet og hente noget mælk og småk her, og så sæt det ved kaminen? Okay, jeg kommer tilbage om lidt. Der kommer hun simpelthen. Okay, gå ind og sæt det på bordet. Det siger far, du skal. Vi skal også slukke pejsen. Det er rigtigt. Jamen, lad os da slukke pejsen ved at sætte os oven i den. God idé. Okay, nu siger mor, vi skal gå i seng, og vi har kun et minut til det. Hov, hov, det er mit værelse også. Jo, skal jeg sove på værelse med dem der? Hallo, det er min seng. Jeg vil have overkøjen. Tak. Og det er min side af værelset. Grænsen går der. Sådan, en lang og hård dag i sneen, og nu er det tid til at lægge os til at sove. Jeg ville dog ønske, at jeg havde mit eget værelse. Sov godt, alle sammen. Åh nej. Var der nogen, der hørte det der? Jeg hørte det godt. Det lød som et dunk. Måske er der en indbrudstyv? Tror I, der er en indbrudstyv alle sammen? Skal vi gå ned og kigge? Eller, måske er det julemanden? Julemanden? Hvem tror på julemanden? Måske så tager han alle de mælk og småkager, som vi har sat ned. Jamen, det kunne da godt være. Hvis det er julemanden, så tænker jeg da, at det er det, han laver. Lad os gå ned og se, om vi kan finde ham. Okay, vi skal finde lyset. Hvor er lyset? Var jeg har fundet lyset? Sådan, mand. Så kan vi se noget igen. Det var julemanden. Jeg sagde det jo. Hvor er julemanden? Nej, han er blevet skadet. Er du okay, julemand? Jeg tror, jeg har brækket mit ben, da jeg kom ned igennem kaminen. Jeg er ved at blive alt for gammel til det her job. Nej, julemand. Hvad skal jeg gøre for at hjælpe dig? Jeg tror ikke, jeg kan fortsætte med at dele gaver ud. Måske kunne I børn tage over for mig. Altså, mener du, det er os, der skal dele gaver ud, eller hvad? Ja. Find min slæde i skoven. Den er lige uden for byen. Følg sporet af gaver. Men vær hurtig, fordi Rudolf han er altså ikke så tålmodig. Okay, lad os gå ud og finde Rudolf, mand. Vi går ud gennem fordøren. Det siger mig. Eller jeg. Okay, vi skal følge sporet af gaver, men det var da sødt af julemanden sådan lige at efterlade et spor af gaver. Men hvor er sporet? Nå, her. Okay, vi holder stadig snebold-kamp, ikke? Fordi det kan vi sagtens gøre samtidig. Nå, vi skal følge efter gaverne. Jeg synes, det var super sødt af julemanden sådan lige at efterlade spor af gaver, sådan så når han vidste, at han ville komme til skade, at så ville der være noget til dem, som skulle tage over for ham. Okay, slæden den må være stået i den her skov. Se, det er Rudolf, mand. Hej, Rudolf. Skal vi ud og ride en tur? Det er mig, der er den nye julemand. Se, der er slæden. Hjælp alle sammen. Hvor julemanden? Han har været væk i evigheder. Men han har været en ulykke, og vi er blevet sendt ud for at redde julen. Ja. Jamen tak for at hjælpe os. Vi skal finde Rudolf. Vent,
Var det her ikke Rudolf? Men har du så set, hvilken retning han gik? Det sidste, jeg så til ham, var, at han gik mod den der grotte derovre. Okay, hvor er der en grotte? Der! Vi skal være forsigtige, når vi går over isen. Vi bliver nødt til at samle nogle planker, vi kan gå over. Jeg er ikke sikker på, at jeg behøver planker. Jeg kan sagtens. Prøv lige at se xylofon der, eller hvad han hedder. Det han hedder ikke xylofon. Han går bare. Nå, vi er nok nødt til at finde de her planker. Altså. Hallo, det var min planke, det der. Nå, det er derinde, vi skal bruge planker. Jeg troede, du var for at komme over isen. Jamen, så går vi bare ind i grotten. Det bliver hyggeligt. Men mor og far ikke gå med egentlig? Kan vi godt bare gå hjemmefra uden mor og far? Okay, det var godt, der lige var nogen, der ordnede det her for os. Tak fordi I redde mig. Jeg ville have siddet fast her, hvis ikke havde været for jer. Det skal du ikke tænke på, Rudolf. Men Rudolf, pas lige på, når du skal over her. Okay, det behøver vi simpelthen ikke at tænke på. Sådan, Rudolf. Prøv lige at se. Det ser totalt vildt ud, det der. Alle sammen, hop op i slæden. Så kan vi begynde at levere gaver. Okay, jeg sidder her. Det er mig, der er julemanden nu. Er alle klar? Jeg er klar. Jeg har altid drømt om at være julemand. Let's go. Da hør, det er så cool. Jeg kan ikke tro, vi flyver i julemandens slæde. Jamen altså, det er mig, der er julemanden nu, og det var så lidt. Sådan der, så er vi simpelthen kommet ud til det første nabolag, hvor vi skal ind og levere nogle gaver. Det var så sjovt. Ja, det var så sjovt. Jeg håber, I har nydt turen. Nu skal I ind og aflevere gaver. Okay, men jeg går derind. Hvis vi kravler op ad den her, så kan vi komme ned gennem sneskålen, som hedder skorstenen. Nej, jeg kan ikke komme op igennem den der. Nej, det var det, vi skulle jo. Venner? Nå, vi er nødt til at gøre det i det her hus. Jamen altså. Nu er man julemand, og så kan man ikke engang få lov til at bestemme rækkefølgen. Nå, det er her, jeg skal kravle op. Okay. Lad os gå ind og putte gaver under træet. Yes, man. Oh. Vær forsigtig. Du kan ikke gå på gulvet, ellers så bliver du fanget af forældrene. Hvad? Lad os træde på det mørke træ. Okay. Det kan jeg godt se. Hvis ikke vi træder på træplankerne, så opdager forældrene os. Sådan der. Gaven er på plads. Skal vi mere, eller skal vi bare ud nu? Okay. Jeg kom til at træde på noget, som ikke var det. Der er en, der har glemt at putte sin gave under træet. Den første, der putter en gave ind i sokken, vil få en reward. Okay, vi skal bare ud nu. Vi skal bare ud. Pas på, når du går over vejen. Du skal ikke blive fanget af bilerne. Okay, xylofon. Men hvor slæden blev bare? Hvor slæden blev af? Xylofon! Det var dig, der sagde, at vi skulle passe på, og så passede du ikke på. Det er altså en dårlig julemands hjælper. Okay, nu skal vi putte gaverne under træet. Det virker ikke som om, at vi vækker nogen den her gang, fordi gulvtæppet ser så blødt ud. Så lad os putte gaverne under træet. Vi skal også have en gave i børnenes sok. Er den ovenpå? Det kommer forældre, de har pistoler! De har pistoler! Hallo? Hallo, det gør man ikke mod julemanden, det der. Farvel! Så lidt, det var jeg. Godt gjort. Vi skal tilbage til julemandens værksted. Okay, det er mig, der er julemanden. Du kan sidde på et af rensdyrene. Vi tabte xylofon. Det var ikke så godt. Men er han så bare ude for evigt? Der er kun mig og Veja tilbage. Alle de andre har fejlet som julemænd. Nu er jeg lidt trist. Okay, så er vi ude at flyve igen. Nu skal vi hen til julemandens værksted. Men så skal jeg altså også passe på, fordi nu ved jeg, at hvis man dør, så dør man. Så kommer man ikke med. Så er man ikke julemandens gode hjælper. Oh my god, vi er ved julemandens værksted. Lad os gå indenfor. Igennem tunnelen. Okay, kom Veja. Det er bare dig og mig nu. Hej, og velkommen til julemandens værksted. Jeg har hørt, du skal hjælpe med at redde julen. Jamen det er rigtigt. Det er mig, der er julemanden nu. Er julemanden okay? Nej, julemanden er ikke okay. Han har det dårligt. Bare rolig. Julemanden er okay. Vi har sendt nogle læger hen for at hjælpe ham. Vi skal bruge noget hjælp til at putte gaverne på slæden. Kan du hjælpe os? Ja, det kan vi sagtens. Det er mig, der er julemanden jo. Du skal samle alle gaverne op. Og så skal du putte dem ind i gavekanonen. Okay, men så tager vi en gave. Og så putter vi dem. Skal vi putte dem derop? Var det det, vi skulle? Into the present shoot. Hvor er the present shoot? Nå, det er der.
Ah, okay, der var en stor sort plet på midten af gulvet, selvfølgelig var det der. Jamen altså, så går vi amok, så kan vi godt. Tak, Vaja, for hjælpen. Det var ikke dig, der hjalp, men tak. Tak skal du have. Den gamle julemand har brug for hjælp. Altså, det var ikke, fordi jeg er blevet ældre, bare fordi jeg er blevet julemand, vel? Jeg er slet ikke gammel. Lad være med at se sådan noget. Skal vi også tage dem der? Det skal vi nok ikke. Wow, der er mange gaver her. Til alle verdens børn. Så er vi næsten færdige med at putte alle gaverne i. Øj, det er godt nok mange gaver. Hvis du allerede har en ønskeliste til jul, så skriv lige til mig, hvad du ønsker dig allermest. Så kan det være, at det kommer med en af de her gaver jo. Tak fordi du hjalp os. Du har et mere hus, du skal besøge. Gå tilbage til slæden for at fortsætte med at redde julen. Okay. Det skal vi bare gøre. Hop. Hallo, Vaja. Vi skal med slæden ud. Vi skal ud og redde julen. Det er mig, der er julemand. Jeg bestemmer. Jeg har jo ikke bestemt, at du kan sidde der. Du skulle sidde på rensdyrene jo. Lad os gå hen til det sidste hus. Jamen, Rudolf, det gør vi bare. Kan jeg vide, hvad der sker i det sidste hus, og kan jeg vide, hvorfor vi ikke tog alle gaverne med på én gang? Okay, vi skal putte gaverne under træet her. Men vi skal putte den rigtige farve under det rigtige træ. Okay. Der er en gave her. Det er en rød gave. Okay, der bor mange mennesker herinde. Okay, så det her, det er det røde træ. Okay, sikkert en privilegeret familie, der har tre juletræer. Hvorfor har de bare juletræer i alle rummene? Jeg forstår det ikke. Og hvorfor er det så farveorienteret? Og hvorfor bad julemandens hjælper, hvilken farve de skulle gøre gaverne? Jeg har så mange spørgsmål til det her hus. Jamen, Vaja, jeg er simpelthen så glad for, at du vil hjælpe mig med det her, fordi altså, det er godt nok svært. Tænk, hvis jeg skulle gøre det alene. Tænk, hvis julemanden ikke havde nogen hjælper. Hallo, Vaja. Den røde gave, det var mig. Okay, det er den sidste. Det er den sidste. Så er vi færdige. Vi gjorde det. Okay, lad os skynde os hjem, inden solen står op. Okay, nu er jeg bare blevet smidt ud på Rudolf, mand. Eller hvem end det er. Der er ikke nogen af dem, der har en rød tud. Hvordan ved vi så, hvem der er Rudolf? Det ved jeg altså ikke. Men nu er vi i hvert fald hjemme igen. Hurtigt! Det ser ud til, at solen er ved at stå op. Og se, vi kan kravle på de her rensdyrs gevir. Okay, lad os skynde os indenfor. Tak fordi... Hvor er det her, vi bor? Sådan. Pju, Vaja, vi nåede lige hjem. Det var ellers... Jeg var lige ved at have sådan en vampyrfølelse, fordi solen skinnede på mig. Okay, hov, vi skal kigge om julemanden er okay. Jeg har det meget bedre nu. Min hjælper kom og redde mig. Mange tak for hjælpen. Du har reddet julen. Her er et badge og en gave til dig. Jamen, mange tak, julemand. Vaja nåede hen til sokken først, så hun får en gylden gave. Jeg har bare fået en almindelig gave. Okay. Så synes jeg altså gerne, jeg vil prøve igen. Og den her gang vil jeg altså gerne have en gylden gave. Så er vi i gang igen, og vi skal op på rensdyr. Hvilket rensdyr skal vi vælge? Vi vælger dem her. Sådan, mand. Så er vi klar til at redde julen på ny. Og den her gang, der skal vi altså have en golden gift. Prøv lige at se, hvor mange vi er nu. Hallo. I har bare at overleve. Og hvis I ikke overlever... Så skal I altså lige dø, inden vi skal have fat i den der sok der. Fordi hvis I alle sammen er døde inden der, så får jeg den gyldne gave. Nå, nu er det mig, der spørger, om vi skal bygge en snemand. Altså, man skulle tro, jeg var blevet klogere, men nej, det er jeg altså ikke lige. Nej, vi skal lave sneengle. Okay, hende der, hun har altså også bare tabt IQ-lotteriet. Sådan, mand. Snebold, kom. Sådan. Du der, du skal have noget tøj på. Kan du slet ikke se, at du fryser helt vildt? Fordi jeg kan godt se, at du fryser helt vildt. Hallo, hende der, hun snyder. Hallo, vi er slet ikke nået dertil endnu. Kom så, børn. Tid til at komme inden for at varme sig. Kom altså, mor siger, vi kun har et minut. Vi skal indenfor nu. Så er vi indenfor. Lad os åbne dørene, så de alle sammen er klar til, at vi kan gå igennem den. Men inden vi går i seng, så skal vi lige huske at sætte mælk og småkager til julemanden. Gamer Mario, kan du ikke gå ud i køkkenet og hente mælk og småkager? Så skal du sætte den ved kaminen. Hallo, Gamer Mario. Køkkenet er herude, ven. Gamer Mario er slet ikke kommet. Hallo, nej, du skal ikke gå udenfor. Hallo. Køkkenet er herude, du. Du skal ud og hente småkærne i køkkenet. Sig mig engang, har du tabt småkærne? Hvor svært kan det være at hente nogle småkær? Ude i køkkenet. Det er dig. Sådan. Nu skal du sætte den på bordet herinde. Okay, jeg kan godt mærke, det er en lidt fortabt søskende, vi har med at gøre i dag.
Hallo. Bordet er her. Tak. Nej, ikke inde i kaminen. Nej, nej. Ingen brændte småkager for i dag, vel? Hallo, vi skal lige huske at slukke den også, så vi sætter os ikke på den. Sådan. Så lad os gøre klar til at gå i seng, så julemanden kan få sin mælk og småkager. Du har et minut til at gå i seng. Okay, mor. Okay, hvor vil jeg sove i dag? Jeg vil stadig gerne sove langt væk fra alle de andre, så jeg tager overkøjen herop. Det her, det er min side af værelset. I holder jer væk. Gamer mig, du kan lige våge på det. Du kan lige våge på det. Derop, ja, overkøjen er fri. Sådan. Så har jeg hele den her side af værelset for mig selv. Åh nej, de har togbanen. Var der nogen, der hørte det der? Jeg hørte det godt, mand. Det lød som om, du er kæmpe brav, mand. Måske er der en indbrudstiv. Altså, venner, jeg siger det bare. Det er bare julemanden. Det kan være, han er ved at spise de der mælk og småkager, som vi gør ham. Nå, tror du virkelig? Lad os gå ned og tjekke. Hallo, jeg vil gerne ud nu. Jeg kan ikke se noget. Jeg vil ned, jeg vil ud. Det der er en torch? Nej, det er Rudolfs næse. Vi skal ned og finde stikkontakten. Jeg kan ikke finde en torch, men jeg vil meget gerne finde stikkontakten. Nej. Er det den der? Ja, det var mig, der fandt den. Sådan, venner, jeg har tændt lyset. Det var julemanden. Se nu, hvad jeg sagde til jer, mand. Åh nej, han er blevet skadet. Er du okay, julemand? Jeg tror, jeg har brækket mit ben, da jeg kom ned igennem pejsen. Jeg er alt for gammel til det her job. Åh nej, julemand, hvad kan vi gøre for hjælp? Jeg tror ikke, jeg kan fortsætte med at dele gaver ud i dag. Måske kan I børn tage over for i aften. Mener du helt seriøst, at du vil have nogle børn til at dele julegaver ud? Okay, så venner, jeg prøvede det her før, ikke? Vi skal følge et spor af gaver, som julemanden han lagde her på forhånd, fordi han lige vidste, at han havde lyst til at holde aftenen fri. Så nu skal vi finde Rudolf og gaverne og det andet rensdyr, som ikke har noget navn. Let's go! Den første gavepakke er her. Gavepakke. Pakke, pakke, gave. Bunke. Gaverne er her, venner. Prøv lige at se. Det må være de gaver, som julemanden fortalte os om. Lad os følge sporet og finde rensdyrene. Jamen, det synes jeg er en god idé. Let's go! Okay, jeg siger det bare lige. Vi skal ud på en lang og farlig rejse nu. Og på et tidspunkt, så får vi at vide, at vi skal finde nogle brædder. Og så tror vi, at det er til at komme over søen, men det er det slet ikke. Åh, nej! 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 Jeg vil gerne respawn. Det koster 30 Robux. Gør det bare. Hvorfor? Jeg skal lade være med at være tourguide, når jeg tydeligvis ikke kan finde ud af det. Hvorfor skete det der? Sådan der. Den her gang, der går vi over det rigtige sted. Og nu skal vi igennem den farlige skov. Så skal jeg altså passe på, at vi ikke dør. Nu kom jeg jo lige til at betale sådan, så jeg kunne live op igen. Ellers havde det ikke været godt, så havde jeg mistet alle mine søskende, og så skulle jeg starte forfra igen. Blive genfødt på ny. Redde julemanden på ny. Eller redde julen hedder det jo nok så. Hej rensdyr, jeg ved godt, du ikke er Rudolf. Men I kunne godt lige tage forskellige farve næser på, sådan, så man kan kende forskel på jer, ikke? Yay. Okay, den sidste dude gider ikke komme med. Det er derfor, vi står her og venter. Vi mangler en. Og det er Gamer Mario igen. Gamer Mario. Hvad er det, du ikke forstår? Hvor svært kan det lige være at redde julen? Se, det er slæden. Hallo, venner. Julemanden, han har været væk for evigt. Hvor er han? Det er fordi, han har haft en ulykke hjemme i vores stue, eller det vil sige, han ville hellere slappe af og spise mælk og småkager. Nå, men tak fordi du hjælper os. Vi skal finde Rudolf, han er gået. Han sagde, at han lige efter noget mad. Har du set, hvilken retning han gik ham, Rudolf? Ved du hvad, du behøver ikke sige det. Jeg ved godt, hvilken retning han gik. Sidste gang jeg så ham, der gik han hen i grotten. Okay, vi er nødt til at finde de der planker nu, og nu ved jeg godt, at det ikke er fordi, vi skal over søen med de planker. Vi skal bruge dem inde i grotten, og den her gang, der vil jeg finde en af dem. Den der, den er fundet. Sådan der, to brædder fundet her. Det er også min. Tak. Jeg tog den lige for næsen af hende. Se, nu kan vi komme over til Rudolf. Jamen altså, det er bare helt med på. Hvor var det, den var? Var det herovre? Kom, venner. Vi kan sagtens gå over i isen. Tak fordi du har reddet mig. Ellers ville jeg have siddet fast her for evigt. Okay, Rudolf, du skal passe på, når du går over brædderne. Det behøver vi slet ikke sige, fordi Rudolf, han kan flyve. Okay, venner, lad os komme tilbage. Der kommer en flyvende Rudolf. Alle sammen hopper op i slæden.
Okay, men den her gang, der er det stadig mig, der er julemanden, så jeg sidder her. Hallo, hallo, vi kan ikke alle sammen sidde her. Du må sidde på rensdyret. Alle klar? Yes, let's go, food, food. Det her, det er så sejt. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at vi flyver i julemandens kane. Men det er mig, der er julemanden jo. Okay, så er vi ankommet i byen igen, og nu handler det altså bare om, at jeg skal være den første til at finde den pokker sok. Er det det her hus, vi skal gå ind i? Jeg håber virkelig, det er det her hus. Tis, tis, jo, sådan. Sådan? Jeg skal jo vente på, at de andre kommer ind. Jeg kan jo ikke bare skynde mig. Men jeg er nødt til at være den første, og jeg ved ikke, om de andre har prøvet det før. Venner, kom nu med indenfor, mand. Jeg står her for evigt. Tak. Så mange vil bare den sidste. Jeg kan godt lide, at hun har haft samme tanke omkring at tage en julesweater på, som jeg har. De ligner ret meget hinanden. Sådan, mand. Nu er det tid til, at vi skal aflevere gaver. Så skal jeg i og med bare være den første og den hurtigste op og hente den der sok, så jeg kan få en guldgave. Altså, første gang jeg gjorde det her, der var jeg en noob. Og noob, det betyder nybegynder. Det er man som regel første gang, man prøver noget. Okay, sådan der. Så skynder jeg mig bare at aflevere den der gave. Sådan der afleveret, så skal jeg videre. Jeg skal op og have den der sok der. Der er nogen, der skal putte en gave i sokken. Er det ikke den her sok? Åh nej. Er der noget, der er gået galt? Hallo, det er mig. Det her, det er sokken, og det er mig. Hallo? Hallo? Yes! Jeg gjorde det. Lad os komme ud af det her hus. Det havde da godt nok også været tavle, hvis hende den anden havde taget den, når hun godt kunne se, at jeg havde været heroppe hele tiden som den første. Okay, så skal vi bare ud af det her hus igen. Så skal vi over vejen, og venner, vi skal passe på, fordi der kommer biler. Så venner, så passer vi på. Kig til højre, kig til venstre. Kig alle der også de steder her, hvor der kommer biler. Så er det næste hus. Op af afløbsrøret, ned igennem skorstenen. Og så er vi her. Og det er det her sted, det med det bløde gulvtæppe. Der behøver vi ikke være forsigtige. Der skal vi bare aflevere gaven. Sådan der. Hallo. Sådan. Vi skal stadig putte en gave i sokken. Nej, jeg havde glemt, at der kom forældre her. Jeg vil gerne respawn. Wow, den her gang. Jeg er nødt til at gøre det. Jeg er nødt til at gøre det, fordi ellers så kan det være, at jeg ikke får min guldgave. Hallo? Jeg havde glemt, at der kom forældre med pistoler der. Oh my god. Kom, lille, nu er vi de eneste tilbage. Ja, nu er jeg så den eneste tilbage. Hvor fedt er det så at være den, der har fået guldgaven, hvis man er den eneste tilbage? Let's go! Så skal vi til julemandens værksted. Oh my god, vi er ved julemandens værksted! Jeg skal indenfor i tunnelen. Hej, velkommen til julemandens værksted. Jeg har hørt, du skal hjælpe med at redde julen. Ja, ja, alt det der, det har vi hørt en gang. Jeg skal nok hjælpe med at putte de gaver ned i det der sorte hul, og så vi kan få dem med, og sådan så vi kan aflevere de sidste gaver. Jamen, I behøver slet ikke tænke på det. Jeg skal nok ordne det. Lad være med at prøve at overtale mig til det. Jeg skal nok hjælpe. Okay, lad os have alle gaverne og putte dem ned i midten. Det er altså lidt trist nu, fordi nu er jeg jo alene, og før der havde jeg jo en medhjælper. Og nu er det bare mig. I det mindste ved jeg, hvordan man gør nu. Tænk, hvis jeg ikke havde vidst det. Åh, men det er godt nok mange gaver, der skal herned. Hold nu op. Og så mangler vi kun den aller sidste gave. Det er den, der står her. Det er en stor en. Sådan, venner. Så er jeg klar. Vi har et hus mere, vi skal besøge, og det er stadig mig, der er julemanden. Så det må vi jo bare gøre. Hallo, sæt mig ned. Sæt mig ned! Sådan. Okay, lad os tage hen til det sidste hus. Jeg har glemt at sætte mig ned. Jeg står sådan lidt op i sædet. Det er lidt trist. Så skal vi putte gaverne under træet igen. Det kommer til at tage sin tid. Især når jeg er alene. Hvor er det bare trist. Men jeg er nødt til at have den der guldgave, fordi ellers så har jeg ikke gjort det ordentligt, vel? Åh, så er det den sidste gave, og jeg kan love jer for, at den her sweater, det er den mest svedige sweater, I nogensinde har set. Eller lugtet til. Men vi gjorde det. Nu skal vi hjem igen, før solen går op. Og så rider vi altså lige på en lille rensdyr på vej hjem. Men så er vi også hjemme. Tænk engang, jeg er den eneste, der er nået igennem det. Altså, jeg døde to gange, men jeg er den eneste, der kom igennem det. Okay, lad os komme ind i huset. Ah, jeg blev brændt af solen. Det er sådan. Vi havde et minut til at komme ind, men vi er altså inde nu. Hej, julemand. Jeg er klar til at få min guldgave.
Lad os tjekke, om han er okay. Jamen, han ser helt okay ud. Ho, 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 ho. Ja, jamen, jeg har hørt, at du har fået det bedre. Sådan. Selv tak for hjælpen. Det var fint. Jeg gjorde det gerne for din skyld og for guldgavens skyld. Her er en gave. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Beduna, hej. Kom hen til sokken først. Hun får en guldgave. Yes! Sådan der, mand. Prøv lige at se her. Ha' en glædelig jul. Tusind tak, julemand. Tusind tak skal du have. Men alle sammen, det var den årlige julevideo, når det ikke er jul. Altså, man kan ikke lade være med at glæde sig lidt til jul, når man lige har oplevet sådan noget her, kan man vel? Hvis du glæder dig til jul, så skriv det som en kommentar. Og husk også lige at smide videoen et like. Husk, at hvis du er ny på kanalen eller af andre grunde ikke har valgt at subscribe til den endnu, så har du altså også mulighed for det. Og ellers så håber jeg bare, at du har en super dejlig dag. Og så ses vi ellers i min næste video. Hej!